Vi er født rige, forkælede. Der var kok og tjener og gartner. Era tudo na casa. Aquilo se chama Villa Beckman. Det var her, vi blev gift. Ingen af mine forældre arbejdede. Der var mange kongelige og sådan noget, der kom forbi. Jeg føler mig meget mere hjemme herinde i det lille bitte hul, vi bor i nu sandelig. Vi har solgt alt det sølv, vi havde. Alle smykkerne, vi havde. Og så er vi faktisk fattige nu. Virkelig fattige. 20 euro til 14 dage. Work, det er stadigvæk lidt tabu for mig. I'd rather die than work. Jeg deserver bedre liv end det her. Hvorfor giver du mig så sådan et helvedes liv? Fuck os! Det er helvede til!